Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 3 af Fra Skot til Slot, altså min Road to Glory, fra 10. division til 9. division. Og vi går endelig i gang med 10. division, og som I kan se, så bruger vi det her hold med Origi og Rudiger. Så vores første kamp i 10. division satser vi selvfølgelig på, kan blive rigtig, rigtig god med en sejr, det vil være helt optimalt. Men så er det ikke det der hold, du har lyst til at møde. Super stærk forsvar, super god midtbane. Et Premier League hold med full rare og en del dyrere end vores hold. Så vi håber selvfølgelig, at vores billige non-rare hold kan levere. Og vi får også vores første chance her. Rudi spiller den lige ned her til Vargas, eller den ryger hen til ham. Men han er altså også offside, selvom han brænder. Men 2 minutter spillet, og vi fik vores allerførste chance. Og det var en af mange chancer, fordi der bliver lagt et rigtig stort pres. Så man kan se Vargas med spin ind i feltet. Første skud inden for rammen. Mål! Og så et rage grid. Og jeg frygtede her, at målet ikke nåede at tælle. Men som vi kan se, der står 1-0 til os. 1100 coins oveni. Det er selvfølgelig altid noget, man kan bruge. Men jeg er stadig lidt bange for, at den ikke talt. Vi trykker heldigvis fortsæt og kan se her. Vi har fået de første 3 point i 10. division. Så en sejr efter cirka 7 minutter i vores første kamp i den her serie. Det kunne næsten ikke gå meget bedre. I anden kamp vælger vi altså at bruge det her hold, selvom det andet hold selvfølgelig ikke var træt. Men jeg vil prøve Cabella og Vieto af. Så den her gang bruger vi altså dem, og vi kommer op mod det her hold. Et Premier League hold, fuld non-rare, og det er altså ikke det mest optimale hold, da vi både har non-rare, sølv og bronze. Men vi får også en god start med Vieto, men han brænder altså friløberen. Og nu vælter det altså ind med chancer. Hold godt øje, fordi nu prøver vi lidt langskud med Wilshere. Den rammer stolpen, Vieto på returposten, og så på stolpen. Jeg forstår ikke lige, hvordan den kunne brændes, men det kunne den. Men Vieto skulle vise sig skarpt, da han først kommer forbi Ronaldo chop og spin. Langskud bliver grebet ud, men vi kan få altså endnu mulighed med Cabella, og hans målmand blev ved med at tage vores skud. Heldigvis så bliver vi ved med at presse på en heldig næl fra Wilshere ind til Vieto. Vender rundt, vi skyder endnu en gang overlægger, men på returposten endelig er heldet med os. Vieto scorer hans første mål i den her klub, den her serie for ham, og forhåbentlig kommer der rigtig mange for ham i fremtiden. Vi bliver ved med at presse på, og som I kan se her, Wilshere spiller ind til Cabella. Jeg prøver at scoop turn, men jeg havde ikke bolden. Det resulterede i en tackling, det resulterede i rødt kort, og vi er så i undertal efter cirka en halv time, men det betyder altså ikke så meget, fordi vi bliver ved med at lægge et pres her. Prøver vi Wilshers højre ben. Ja, han er venstrebenet, så det skal vi nok bare lade være med i fremtiden. Men det her mål, ja, det kom ikke. I troede nok lige, men det var, jeg troede virkelig, at den ville gå ind. Fantastisk burpee-spin, langskud, men heldigvis så får vi en heldig returbold her til Kartabia. Venstrebenet fyret op i hjørnet. Og vi gør det så 2-0 lige inden pausen. Sådan skal det gøres. En af de bedre flugter i FIFA 16 fra min side. Og på det tidspunkt følger jeg kampen var lukket, og I kan nok se hvorfor. Med 12 skud, 8 inden for rammen, næsten 60% boldbesiddelse, så var der ikke så meget at gøre for ham. Vi får endnu en chance med Vieto, lidt ind i anden halvleg, cirka 10 minutter spillet, så gør han det til 3-0 efter et scoop turn. Får den fin her fra Coquelin, vender ind med venstre benet, skyder med højre benet, og det var også det sidste vi så i den her kamp. Han giver bolden op, prøver at skud, og det andet range quit i den her serie. Og vi får altså en 3-0 sejr. Vi dominerede. Han fik et skud i anden halvleg, vi fik 0, men vi fik et mål. Jeg ved ikke lige, hvordan det kan lade sig gøre. Men 6 point efter 2 kampe med en 3-0 sejr, det er et fantastisk udgangspunkt til at gå ind i den tredje kamp, hvor vi altså den her gang er tvunget til at skifte hold, da Cabella har fået rødt kort. Så det gør ikke noget, fordi nu kan vi prøve det at holde af igen. Det spillede kun 7 minutter i første kamp, så jeg satte på, at i deres anden kamp kunne de spille lidt mere, da jeg gerne vil prøve Origi og Vargas af. Og vores tredje modstander så sådan her ud. Fuld italiensk hold, undtagen Martin Montoya på højre bakken, men ellers et hold med nogle få attribute card på. Så ja, jeg var lidt bange, men Origi, han flækkede det her forsvar fuldstændig, som I kan se. Allerede efter 10 minutter spillet, 2 forsvar, der ryger på hans skill moves, men en god redning af målmanden, men en fejl i forsvaret, og Vargas gør det til 1-0. Cirka 22 minutter spillet, du må ikke miste bolden dernede, så har jeg en rigtig farlig fronttrio klar til at sparke de der bolde ind. Men hans målmand skulle i hvert fald få en rigtig stor rolle i den her kamp. Vi leverede et rigtig højt pres. Her bliver den klædet ud til Rudi. Der tager en halv flugter, men den går så lige forbi, så her får målmanden ikke noget at lave. Men det var bare lidt af det, vi skulle se til min offensiv den her kamp. Her får vi altså, ja, et heldigt straffespark. Jeg ved, det ligner ikke rigtigt, at han rammer ham, men det gør han selvfølgelig, hvis han smider sig. Så Vargas tiltrænger os, eller tilkæmper os af straffe, som jeg vælger at give til Victor Moses, da han havde højeste stats på holdet. Og jeg tænker, vi skal da lige prøve en Paninga.
det gør vi så nok ikke lige foreløbig. Vi bliver grebet ud, men så sker der det her. Jeg kan ikke rigtig beskrive det, men jeg klager ikke. En fin aflevering fra hans midterforsvar lige til Urise, og så scorer han hans første mål i den her serie. 2-0, endnu en gang lige en pausen til os, og igen, jeg følte kampen var lukket, men i hvert fald tak til hans midterforsvar for den gave. Urise udnytter den op i pausen, kan I se, vi har 7 skud, og han har 0. Han har godt nok alt spillet, men det er jo sådan set lige meget, når det er os, der har chancerne. Vi kæmpede igen i anden halvleg for at få endnu flere chancer, og så gør jeg det der. Jeg fortrød det sådan halv, dengang jeg gjorde det, men igen, det her den road to glory, hvor vi skal bruge alle de mål, vi kan. Det kan godt være, at man bliver lidt sweat en gang imellem, men I ved, at jeg godt kan lide at lave sådan noget der, som et burpee spin, skill moves osv. Så vi håber selvfølgelig, at der også kan komme gode mål den her serie, og der ikke kommer for mange af dem der. Men vi skulle få endnu et mål. Ja, det er ikke sweaty, det er bare lidt at sætte ind. Ikke rigtig noget forsvar for andre hater. 4-0, 20 minutter igen, og kampen er selvfølgelig lukket på det her tidspunkt. Så ikke det bedste mål, men 4-0, og det var altså også slutresultatet. Som I kan se her, en 4-0 sejr og yderligere 1500 coins med de her stats, 10 skud, og han havde 0. Så igen, vi fortsætter vores stime. Tredje sejr på stribe, 4-0 den her gang, 9 point, altså sikret oprykning til 9. division. Men vi går selvfølgelig efter titlen, og det skal vi Vieto, Coquelin, Cabella osv. give os. Og i den sidste kamp den her episode, møder vi det her hold uden den store chemistry, uden de allerbedste spillere, selvfølgelig med Alexis Sanchez på venstre kanten. Og jeg tænkte, at den her kamp kommer nok til at gå lidt ligesom de andre. Jeg kommer til at dominere og vinde 3-4-0 og få et rage crit. Det var ikke lige frem tilfældet. Som I kan se her, allerede efter 10 minutter har han haft de to første chancer i kampen. Og han får også den tredje efter 25. Og returbosten, den sætter han ind med Papi Cissé, som skulle vise sig at være rigtig, rigtig træls at forsvare imod. Men i hvert fald Caruso, han havde nok at se til, men den aflevering fra Coquelin, den koster dyrt. Papi Cissé på en friløber, og den afslutning, den kan man ikke rigtig sige så meget til. Så 2-0, den her gang er det ham, vores modstander, der scorer til 2-0 lige inden pausen. Og ja, den jubelscene, den kan diskuteres. Men i hvert fald, jeg var domineret helt i bund i første halvleg, som I kan se her på statsene. Jeg havde kun 2 skud, han havde 6. Boldbesiddelsen, den var lige. Men så sker det her. 10 minutter ind i anden halvleg. Jeg får et frispark, troede jeg. Han vælger altså rage quit, selvom han er foran 2-0. Jeg ved ikke, om hans internet røg, eller om han skulle spise, eller et eller andet. Men vi taber 2-0. Så jeg tænkte, åh nej, vi har nok tabt, og statsene de går også imod os og sådan noget. Men da jeg så trykker her på fortsæt, så er kampen ikke registreret, og det var sådan set det bedste, der overhovedet kunne ske, fordi jeg var aldrig nogensinde kommet tilbage i den kamp. Så tre kampe og 3 sejre ifølge spillet, så det går vi selvfølgelig med. Som I kan se oppe i hjørnet, cirka 10.000 coins, og jeg ved ikke helt, hvad de coins de skal bruges på. Jeg overvejer, når vi rører op på de der 15.000 og går ind i en draft, men det må vi lige se på til den tid. Som I kan se her, så når vi lige trykker redigere, vi går op på vores dejlige angriber Vieto, som altså har leveret 2 mål, et enkelt assist i 2 kampe, og går vi ned på udskiftningsbænken, kan I se Urise også har leveret 2 mål. Så de vores 2 stjerneangriber har leveret det, de skulle. De har leveret mål, og det håber vi også, at de kan gøre i fremtidige episoder. Men i hvert fald så var det alt for den her episode. Det var episode 3. Hvis du glæder dig til episode 4, så smid en stor thumbs up på den her video. Og ellers så var det alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.